Og hey, efterligner, du har også taget min Lars Løkke. Vil du dig ind? Nu kaster jeg sten efter dig, fordi du gør det imod. Nej. Jeg tror, det er et job for sushi, det her. Og hans Roar of Time. Hvis han overlever det her Dragon Breath her, det burde han gå. Oh, wow. Roar of Time. Og man kan få en Zombie Gyarados. På en måde, ja. Hvis det bare er en shiny, så er det på en måde Zombie Gyarados. Lugia og Hoa var også blandt nogle nice tag i, ja. Det så vi også tidligere, fordi at... Da vi støttede ind på Suicune, der var det Palkias hyl i stedet for Suicune. Så ja, Ho-Oh og Lugia også randomized. Så tænkte vi så endnu med at få Ho-Oh i stedet for. Men det er altid randomized med en anden legendary. Men hvis vi er heldige, tror jeg faktisk godt. Ah, kan vi det? Måske hvis vi er... Hvis vi skynder os så hurtigt, kan vi godt nå hen og fange... Lugia. Dag. Der er stadig, der er stadig 2 timer mindst tilbage. Eller omkring 2 timer tilbage, så måske kan vi nå hen og fange Lugia i dag, hvis vi er hurtige. Så jeg prøver at sætte farten op. Jeg er ellers helt spændt på at se, hvad det er. Men ja, det får vi jo at se. Åh, hut hut. Det er jo lidt nemmere end Latios, det her. Sådan der. Så kommer lige tilbage og healer, inden at vi går ind i grotten derhen. Nej, der er en træner til derhen, det kan jeg huske nu. Man kan ikke direkte få en Zombie Gyarados. Men hvis man fanger en Shiny Gyarados, så er den rød ligesom en Zombie Gyarados. Men det ligner ikke Zombie Gyarados. Det her, det er jo også et børnespil, så jeg tror ikke rigtigt, det er oplagt at sætte en zombie ind i et børnespil, så... Oh, jeg skal trykke ind på spillet rigtigt. Ups. Roserade. Ja, ja. Hvorfor ikke? Nej, jeg vil ikke have dit nummer. Nu går vi tilbage og healer, fordi så skal vi tage ind i iskrotten derhenne. Så skal vi ind i iskrotten. Se, hvad vi kan fange herinde. Nå, lad os bare prøve at fange Pokémon og se, hvad der kommer frem. Sådan der. Hvad skal det være? En Paris. Virkelig. Af alt, vi kunne fange, skulle lige være en Paris. Paris. Hilton. Det burde også være ret simpelt, det her. Snap. Fanger vi da også den? Det var da ret nemt. Nå, den skal navngives, ja. Skuffelse. Den burde næsten hedde det med store bogstaver. Skuffelse. Var det egentlig synd for den? Stakkels lille skuffelse. Prøv at tænke, hvis du blev navngivet skuffelse af dine forældre. Det ville være ret trist. Nå, lad os se, om vi kan komme her igennem. Bare vent, det er nemlig, kommer der en shiny Mew frem, eller sådan noget. Dan, da, da, dan, da, da, dan. Vi ikke har lov til at høre på musikken, kan de. Ah, okay. Mysterious. Kunne have været bedre. Mysterious var bedre end Paris. Og dens udvikling. Miss Magius. Vi kunne have fået en Azelf herinde. Ah. Så skulle det bare lige være en Paris.
Easy. Den der er bare i hænderne på mig. Waterfall. En Mew kan da ikke være på issteder. Det kan en Paris heller ikke, men... Som du kan se, så er det tilfældigt jo. Så Mew kunne godt være her. Hallo, tabte du noget? Lidt at samle op, da det var en hård, men jeg tabte bla bla. Det tog lang tid for at få den, men du må gerne beholde den. Tak for det. Tak for at få lov til tricks.dk. Han skal stadig have et par sko. Hvorfor har du mistet din sko nu? Nå. Nu kan hovedet lave waterfall. Tak for follow, Emil. 97.1Q. Lars Lykke og Sushi kan lære waterfall. Det må vi lige bestemme til den tid, når vi skal bruge det. Den ene eller de to gange, vi skal bruge det. Nå, robot med C, okay så. En Paris nedskuffelse. Ja, okay. Ej, vi kunne også få en Omastar. Det kan jeg godt have. Lord Helix. Nå, så er der flere puslespil. Der kan vi follow Minecraft Gamer Jacobsen. Det ligger også lige hænderne på mig. Easy. Men det er vist ikke dem alle sammen, man har brug for at skubbe ned. Man kan godt klare sig med en enkelt. En weasel. Lille weasel. Der vil jeg jo skubbe den forkerte vej. Bum. Stenen faldt ned. Lad mig komme ind! Det var dumt, det der. No. Nej, men jeg tror heller ikke, det er den, vi skal bruge. Jo, det er der måske. Jeg kan ikke huske det. Der kan follow Kent Larsen. Nej, den skal ikke den vej. Jeg er ret sikker på. Nå, vi kan også måde bare Dorito. Om jeg er syg eller sådan noget? Ja, det er jeg også. Det har været i 2 uger eller sådan noget. 2-3 uger. Pisse irriterende. Fordi dem, jeg har derude siden, det er rigtigt. Dem, der er derude, er dem, jeg har på holdet lige nu. Stenen faldt ned. Om jeg har samlet Pokémon-kort. Ikke sådan rigtigt. Jeg havde et par enkelte Pokémon-kort, men altså, jeg var aldrig rigtig alvorlig samler. Men der var også en i min klasse, som er kæmpestor Pokémon-kort-samler. Og har meget forstand på det. Nå, lad os prøve at falde ned og se, om jeg har samlet nok. Max Potion. Max Potion. Gammel jeg er. Ej, så er det selvfølgelig lige den ene sten, vi manglede der. Hvor gammel jeg er. Det er lige stået i chatten. Men jeg er 22 år gammel. Så lad os være med at klokke i det her nu. Det er den ene sten, jeg lige manglede til at faktisk at fuldføre det her. Klassetrin. Jeg går på 3. semester. Det er ikke rigtig noget klassetrin. Men det er en videregående uddannelse, jeg er på lige nu. Vi har så fået Shellgarden. Så vil vi blive Salamence senere. Nå, jeg skal på 9. Whee! Whee! Det var vist også temmelig forkert, det her. Eller... Jo, det var det. Gud fri mig. Der. Der.
der. Og der. Gratis fuldhed, så man ikke langt til. Jeg vil derned. Nej, jeg tror ikke, det er nogen særlige ting alligevel. Så det gør ikke så meget. Eller, vi kan også bare tage den her vej her. Never melt ice. Den kan vi sætte på sushi om nødvendigt. Det er rover beam. Så er der sådan en ting her omkring. Lige hernede. Lige lige der. Her. Haps. Captivate. Der kan follow Erin... Erin... din mor, eller sådan noget. Ærne, din... Ærne din mor, tror jeg, der står. Et ærne. Undskyld, hvis jeg slagtede navnet også. Ja, Captivate er vist ret uroligt. Ja, det er ret uroligt. Lad mig... Om ikke kan fange Salamence. Jo, Toke, det kan jeg godt, hvis det er, at den dukker op. Og det er det første Pokémon i det område. Fordi det er jo en Nuzlocke, det her. Det er ikke mig, der bestemmer, hvilke Pokémon vi fanger. Det gør Nuzlocken for os. Ej, vi er ikke ude endnu. Hvad skal der ske? Ah, okay, jeg ved det. Jeg skal bare lige skubbe skeen. Skeen! Stenene ned. Det er ikke nogen ske. Den der. Haps. Fik vi en iron. Sådan der. Det er vist også sidste det her. Ja, en gratis ting mere. Protein. Jeg skal have masser af protein, og det er vigtigt. Det er sundt. Ja, så skal vi bare finde ud herfra. Hvad så der? Hvad laver du nu her? Åh, er det dig, Rasmus? Fedt at møde dig her. For at fortælle dig sandheden, så sidder mine sandaler fast i isen, og jeg sidder fast her. Med andre ord, så er mine klipklapper frosset til jorden. Ja, det var lige det, jeg sagde. Tihi. Vil du skubbe mig tilbage? Eller vil du skubbe min ryg eller sådan noget? Ja, okay, fint nok. Hej hej. Du er virkelig rar. Mange tak skal du have. Det var så lidt. Easy. Jeg håber, du laver en streamer, der spiller Batman Arkham Knight, og du klarer de sidste missioner, som du ikke lavede den sagde i YouTube. Tak for follow, du er mega sej, Kappa. Dybæk, der er mange, der har sagt i kommentarerne, at de helst vil se det. På video, uden stream, for at få bedste kvalitet. Og det er slags, fordi hvis jeg laver det på stream, så bliver det ikke særlig høj kvalitet. Men jeg ved det faktisk alle selv stadig ikke. Det er op til mig selv jo, hvad det er, jeg gør, men... Det er virkelig en svær beslutning. Hvordan klarer jeg nu det her? Ah, okay, jeg ved det. Kæft, jeg er dum. Når vi ses, Mark, det er sgu ked af at høre. At det ikke lige går for dig lige nu, men tak fordi du i hvert fald kiggede forbi. Og du må have en fortsat god aften med den slags, jo. Det er med at klø på min næse om, at jeg har kattehår i det hele med. Hey, det er helt inden. Nå, så kan jeg heller ikke slippe væk. Uh-oh. Det er dårlige nyheder, det her. Jo, William. Når jeg får lyst til at spille Sims igen, så skal jeg nok gøre det, men jeg gider ikke spille Sims, når jeg ikke har lyst til det, jo. Desværre. Der besidder jeg ikke at slå den ihjel. Ikke slå den ihjel! Okay, vi burde. Lad os tage til at slå den ihjel nu. Ikke så farve, burde man nok. Så jeg sidder og dø nu, uden jeg skal dø med dig. Tak skal du have. Det var lige at blive farligt, det der. Han der. Ikke mere god musik. Hvad er det der? Kom nu gennem i starten. Sick en joke. What a jokester. Vi ind og healer. Så er der et par ting, vi kan lave nu.
Lad os lige gå hen og tjekke ved Kimono Girls der, fordi at... Nu har jeg jo reddet den sidste, tror jeg. Så måske burde jeg kunne komme hen og kæmpe den nu. Eller skal jeg det sidste emblem? De er også alle sammen på level 40 jo. Deres Pokémon er jo Kimono Girls, så det måske er måske også lidt svært. Vi kan også tage op og få et emblem mere. Nå, det er Gina. Der kan follow XXSimi. Ja, vi kan også få et deres emblem. Men det er godt, vi skal træne mere først. Fordi vi er totalt kun på level 35, 36 og 41. Jeg ved det ikke. Lad os bare træne. Det er jo det, vi skal gøre. Det skal vi gøre på et tidspunkt, jo. Den her framerate her, dog. Den er for vild. Jeg tror, der er en usynlig ting et eller andet sted her. Hallo, usynlig ting. Hallo. Hvor er du henne? Nå, det kan være, det ikke var det alligevel. Nå, det... Skal se rigtigt, men... Nå, det er det mindste en god film, Rasmus, så... Det er ikke så slemt, tror jeg i hvert fald ikke. Nå, vi kan også fange nye Pokémon den her, sgu da. Det er fuldkommen glemt. Så lad os lige gøre det. Lad os fange den her henne. Så ja, lad os bare hoppe ind i græsset og se, hvad vi kan fange her. Håber, det er noget bedre end en Marie. Okay. Det var bedre end en Paris og en Marie, det her. En vild antag. Nice. Okay. Okay, I'll take it. Men nu kommer den svære opgave i hvert fald. Jeg skulle fange den. Den er kun level 20, så det burde ikke være utrolig svært. Ej, så tæt på første quick ball. Ej. Ej, hvad er chancen? Så brænder jeg. Lad os prøve at få det til at arbejde i søvn. Husk at skrive det med små bogstaver, folkens, for ellers skiller det ikke. Den tager det kun, hvis det er små bogstaver, jeg skriver det med. Jeg brænder! Nå, lad os lige få skaffet os af med den ild der. Jeg havde to fuglehævede, så jeg kan bruge. Jeg elsker Series Entei. Det er min yndlingslegendariske beasts. Men jeg kan også meget godt lide Radico. Men Entei, den kan man bare ikke lige slå i sejhed, synes jeg. Hvis man kan sige det. Er det overlevet den, det her? Easy. Man kan godt skrive det igen, hvis det er med små bogstaver, ja. Hvis I skriver det med stor bogstav første gang I skrev det, så må I gerne skrive det igen med små bogstaver. Jeg burde kunne gøre en til, men jeg tør ikke. Ja. Det der skete lige. Det der skete lige. 25% chance for det der. 25% chance. Og så sker det.
Vi missede lige en anden tage. Hvis bare vi fangede den første gang med en quickball, havde det bare været så meget nemmere. Nå, beklager mange gange, folkens, men det bliver sgu ikke i dag, vi får også den anden tage. Desværre. Det er jeg virkelig ked af, men der er ikke noget, jeg kan gøre ved det. Det er nok slukke reglerne. Nå, så træner vi lidt i stedet for. Det var virkelig trist, det her. Vi kan også få en hippopotamus. Nå, vi fik da en elixir alligevel. Nu skal vi bare træne lidt. Vi var da meget heldige, altså vi går og fået en hippopotas og en bronze, så det kunne være meget værre. Og en brømme dame.